sommerens EM-slutrunde til at tilbyde sig selv over for andre prominente adresser rundt omkring i Europa. Også lidt interessant at se det her tyske mandskab, som vi sad og snakkede lidt om. Peter kan vide, hvordan de egentlig stiller op rent formationsmæssigt for det andet, hvor han har fået nyt liv i karrieren og altså også kommer ind i varme omkring Antonio Contes mandskab. Så vi følger en afslutning her lige i farven på Gianluigi. Thomas Müller. Afslutningen udmærket, men dog lige i handskerne på den. Stikning ind imod Mario. Rudi her, meget på bolden. Thomas Müller. Scherby ude og lukke ned. Så en løs bold, 1-0 til Tyskland, og det er Toni Kroos med en bred inderside. Fantastisk. Anden kamp i træk. Senest der hamrede han den ind med venstre poten. Her der ligger han den følt, behersket, kælent. Thomas Müller for distancen. Ja. Ikke nogen dårlig afslutning for. Ja, hvis man ser løbet også, der kommer fra Draxler, så er det altså også med til at skabe chancen. Et rigtig fint dybdeløb ind igennem. Og så igen en omstillingsmulighed for tyskerne. Thomas Müller driver bolden frem. Kroos og Götze laver play. Nøsel ind til Götze. Draxler. Der var ellers en lidt bedre moment for italienerne, at det var en signalskud lige. Ja. Müller forsøger at dreje imod Götze! Og så står det 1-0. Mario Götze. Men det kan hjælpe Bayern München, det kan han altså på landsholdet. Se Özils aflevering ind til Müller, og så fuldstændig blindt chipper han den ind mod lille Götze, der sniger sig imellem to italienere, der ikke er forventer. Indlægget kommer her, og Wilden. Scorer 2 mål i 3-sejren over Polen tilbage. God igangsætning fra Barcelona-keeperen. For den altså direkte tilbage i hovedet, tyskerne. Milan-spilleren tager bolden godt til sig. Kommer lige til Bundesliga. Draxler glider godt af. Det er altså meget godt tidspunkt, han lige stiller sig igennem på. Julian Draxler på tværs. Og 3-0 til tyskerne. Sikkert forarbejde for Julian Draxler, men selv om det ikke er Julian. Han sætter 3 mand. Det er også fremragende Götze med hælen. Det er hele opspil. Total udspiller man italienerne. Man har overhovedet ikke været på bolden i et kvarters tid. Og så laver man en scoring af den her kaliber. Det er altså topklasse. Så venstre bakken, der heller ikke engang har scoret i Bundesligaen. Ja. Flad afslutning. Fanget lidt trukket lidt længere ned til højre. Ja. Stor fejl her, så laver Gianluigi Buffon et klart straffespark på. Den er ikke god af Bernardeschi. Og igen desværre lidt symptomatisk. Fremragende offensiv løb. Han har været stærkt. Sebastian Rudi. Sat stensikkert i netmaskerne. Ja. Altså, det her det er altså iskoldt sparket ind. Altså, så kan han vist godt blive klar med frisparket. Han ligger ganske godt, den der. Nøj, en stor mulighed. Tæt på sit første landskampsmål. Ja, den er kæmpe stor. Kaka over for Mustafi. Ja, fin ting fra Okaka. Ja, så fik vi altså reduceringen. Stefan El Shaarawy scorede også i kvalen. Har virkelig haft et stærkt forår for Roma. Et forfærdeligt efterår. Var lejet ud til Monaco. Har virkelig fået gang i
karrieren igen.